Nå, men det var da en lækker middag, vi fik der, hva'? Ja, den var god. Ja. Vil du have noget dessert eller noget? Jamen, det vil jeg da gerne. Okay. Ved du hvad, så bestiller du lige det, så går jeg lige ud på et toilet, ikke? Jamen, det er fint. Tjener? Jo, hvad skulle du have? Jeg vil gerne have 2 gange dagens dessert. Okay. Jeg var lige ved at hente en buket blomster her, ikke? Nej, hvor er det flot, det. De er til dig. Ej, Du har nok tak. allerede lagt mærke til, hvad der sidder i. Men Ja. der er noget at tænke på i lang tid. Nej, fuck, det er roligt. Om du måske havde lyst til at gifte dig med mig. Jamen, det vil jeg gerne. Yeah! Jubi! Så skal jeg nok lige med den der ring på. Det kan jeg godt se. Nej, Så, sådan ikke. sådan. Så er du flot. Yeah. Så kan du godt være bekendt at sætte armene op på bordet. Yeah. Nå, men har du bestilt noget dessert? Ja, 2 gange dagens dessert. Nå. 2 gange dagens dessert. Nå, det smager godt, hva'? Mm. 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 Ja, og så spørger jeg dig, Don Pedro. Vil du tage Pretty Woman, som står hos dig til din ægte hustru? Ja. Og ligeledes spørger jeg dig, Pretty Woman. Vil du tage Don Pedro, som står hos dig til din ægte mand? Ja. Okay. Så må du kysse broren. Nå, den var da rigtig sød, hva'? Ja, men det var bare så smukt. Altså, hvor har du egentlig fået sodavand fra? Lagde du ikke mærke til, at jeg var nede i brusen? Nej. Nå.